Velkommen til TV Pløk hernede på teltplads nummer 181. Aftenens emne er så i dag hunde på pladsen. Er det ret og rimeligt? Hvad siger du om det? Ja, det er et ret og rimeligt, at hunde er på plads. Ja, og det synes jeg så, det er. En hund er gave, Guds gave til menneskeheden. En hund, den skier over hele Guds skaberværk. Jamen, så samler man den der bare op. Ja, det gør folk jo. Det kan du da se. Ja, det bliver jeg nødt til at tale med Jakob Viftrup om. Ja, du kan godt snakke med ham, og ellers så synes jeg lige, du skal prøve at se her. Man skal altid samle sin hundelorte op. Ja, lille Majbert, det er jo nogle søde børn, du har fundet der, men jeg har trådt i hundredvis af lorte i mit liv, og hunden skaber kun konflikter hele tiden. Altså, ved du hvad, Allan? Så kunne du jo gøre det, at du tog en pose, og hvis du så nogen komme gående, så giver du dem en pose og spørger, om de ikke godt vil samle hundelorten op. Det kunne falde mig ind, så vil jeg hellere i hvert fald lorten efter dem der, så den bliver ramt. Og så forstår jeg da godt, du kommer i konflikt med hundeejere i hvert fald. Kan vi få noget kaffe, Majbert? Ja. Skal du så slet ikke snakke med Jakob Viftrup omkring det her? Jo. Jeg taler med Jakob Viftrup om det der. Ja. Lov der for dig. Han får besøg af TV Pløk. Ja.